Godmorgen. Som I sikkert alle sammen så havde vi lidt problemer sidste frikvarter med skolens lækre udstyr, IT-udstyr. Men ja, som I så har vi afholdt X-Factor auditions her på skolen. Der var rigtig mange, som prøvede at stille op. Der var kun 4, der gik videre. Og de vil gerne lave deres finale show for jer nu her. Og så synes jeg, I skal bedømme, om de virkelig har X-Factor, eller de bare er nogle skabede idioter. Inden vi starter, så har vi en lille intro. Der er desværre ikke noget video. Men jeg vil meget gerne have, at I alle sammen klapper. I skal klappe i 2 minutter. Sådan her. Det bliver I bare ved med. For ellers så bliver det så pinligt for sig. Hurtigt.
var meningen, at det skulle være... Det er rigtigt nok, at det var os, der sang. Jeg synes, det lød. Der er nogen, der troede, det var playback, så nej. Det skulle jo så have været den store finale på videoen. Men det er glemt! Og så er det faktisk så... Der er ikke nogen forbindelse overhovedet. Men det er fordi, der er grimt der i morgen. Og der er café. Så til dem, der ikke lige opfattet det. Så kom Grimme i skole. HSG har købt lidt ind til caféen. Så får lidt lækker teknisk udstyr og lidt at drikke til caféen på HSG's regning. Det er altså den grimmeste elev, siger igen. Så bliv grim for helvede. Og det er pisse sjovt, og så lad os drikke os hammerfulde til café i morgen. Så godmorgen!